Trin 1, det går ud på, at man skal finde funktionstilvæksten, altså man skal bestemme delta y. Meningen med det her trin, det er, at man skal finde ud af, hvad der sker med funktionsværdien, når x den vokser en lille smule. Her der tager jeg udgangspunkt i en funktion, der hedder fx er lige med x i anden minus x plus 2. For at finde delta y, så skal jeg bruge den her formel. Delta y er lige med f til x plus delta x minus f til x, hvor delta x er en lille variabel størrelse. Jeg starter med at indsætte x plus delta x på x's plads i ligningen f af x er lige med x plus, nej, x i anden minus 2x plus 2. X i anden i ligningen bliver til x plus delta x i anden. Og minus 2x, det bliver til 2 gange parentes x plus delta x parentes slut. Det aller sidste led, jeg mangler nu, er plus 2. Den endelige ligning for det første led i sætningen, eller i ligningen for delta y, hedder nu parentes start x plus delta x parentes slut i anden minus 2 gange parentes x plus delta x parentes slut plus 2. Nu skal den anden del også skrives om, altså minus fx, og det gøres ved at skrive minus x i anden minus 2x plus 2. Det her det er nu funktionstilvæksten, men der er en masse led i den her ligning, som kan gå ud med hinanden. Derfor så starter jeg med at udskrive første parentes ved hjælp af første kvadratsætning. Leddet det hedder x plus delta x i anden, og det udskriver jeg til x i anden plus delta x i anden, og så plus det dobbelte produkt, som er 2 gange delta x gange x. Den næste parentes, der skal minus 2 gange ind. Og det gør man ved, at ja, man ganger bare begge led med minus 2. Så altså lyder det led nu som minus 2x minus 2 delta x. Det næste led, det står ikke i nogen parentes, og derfor er der ikke noget specielt ved det, så det er bare 2, det bliver lagt til. Den sidste parentes, det er en minus parentes, og det vil sige, at alle ledene inde i parentesen, de skifter foretegn. Altså bliver parentesen udskrevet til at være minus x i anden plus 2x minus 2. Altså er den endelige ligning x i anden plus delta x i anden plus 2x delta x minus 2x minus 2 delta x minus x i anden plus 2x minus 2. Nu er der en masse led, der stadigvæk kan gå ud med hinanden, og derfor så kan jeg fjerne en masse. Det sidste jeg ender ud med, altså den endelige funktionstilvækst, lyder delta x i anden plus 2x delta x minus 2 delta x. Andet trin handler om at finde differenskoefficienten. Her tager vi funktionstilvæksten og dividerer med delta x. Delta x vælger jeg her at kalde h. Derfor hedder det altså delta y divideret i h. Og delta y, det var vores funktionstilvækst, som vi fandt i første trin. Og den hedder altså h i anden plus 2xh minus 2h. Funktionstilvæksten, den er oppe i tælleren og h ned i nævneren. Den her brøk, den kan vi altså forkorte, fordi der står h på hvert led i tælleren, og derfor kan vi dividere med h. Det vil sige, at h i anden, det bliver til bare h. 2xh, det bliver til 2x. Og minus 2h, det bliver til minus 2. Derfor hedder det endelige differenskoefficient, altså h plus 2x minus 2. Og det var andet trin, som gik ud på at finde differenskoefficienten. Trin 3. At finde differentialkoefficienten. Først er der nogle generelle udtryk, som f.eks. grænseværdien. Dette er et synonym for differentialkoefficienten i x, altså noget, som man kan regne sig frem til. Dette betegnes som f-mærke x. Der er lim,
som er en forkortelse på i latinsk. Dette betyder grænse. Pilen, der peger mod højre, betyder går mod. Når differentialkoefficienten er fundet, bruges dette som udgangspunkt til at få en definition af differentialkoefficienten. Man bestemmer grænseværdien ved formlen. Når man bestemmer en differentialkoefficient, er det fordi, at delta x går mod 0. Det betyder, at punktet på grafen også ændres, og derfor bliver sekanten anderledes end udgangspunktet. Målet med at bestemme differentialkoefficienten er at gøre delta x så umådeligt lille, at det kommer til at ligne tangenten til linjen. Når sekanten og tangenten kommer til at få så lille en afveksling fra hinanden, så kan man ikke se forskel på hældning af de to. Dette vides med sikkerhed, fordi funktionen er differentialbar, hvilket betyder, at man zoomer så langt nok ind, hvilket gør, at den ligner en ret linje. Grunden til, at delta x ikke kan være lig med 0, skyldes, at dette vil forhindre brøken i trin 2 til at give nogen mening. Et eksempel på dette er fra trin 2, hvor vi får differenskoefficienten delta x plus 2x minus 2. Dette skrives som lim delta x plus 2x minus 2, hvor delta x går mod 0. For trin 3 analyseres hvert led hver for sig. Delta x bliver mindre og mindre betydningsfuld, for desto tættere værdien kommer på 0. Dette betyder, at man ser bort fra dette led. 2x er et led, hvor delta x ikke indgår. Dette vil sige, at man ikke retter ledet på overhovedet. Det samme gælder for minus 2. Derved får man en grænseværdi til at hedde f-mærke x lige med 2x minus 2.